Der var kun én mand iblandt os, fordi mænd sjældent er så oprørske som kvinder. Nogen lå, men en af pigerne græd. Jo mere stilhed der kom, jo mere græd hende. Hende dræbte vi først. Hun var også alt for ung. Du er alt for ung. Hvorfor holder vi ikke sammen? Jeg er enig. Hvorfor holder vi ikke sammen? Jeg synes, Gian burde leve længst. Jeg vidste, at to af kvinderne led af jalousi, da de begge var forelsket i Gian. Vi har ikke alle haft lige ringe motiver til at bekæmpe det morderiske regime. Den, som siger, at Gian skal overleve, kan måske bedre lide Gian end os andre. Den, der slår afdøde ned, havde private motiver til at gøre det. Jeg ved godt, det er min tur nu. Det var jeg, der sagde, at der ikke kunne være uvidende mænd eller børn med i hund. De er altid herfra. Forstår I nu, at I er lige så uretfærdige og retfærdige som vi andre? Havde alle levet, havde alle overlevet. Person.